metabolismen, der ændrer sig. They are finding that inside and the outside hind leg support the leg of free. They found that. You find the horse in the possibility potential. Genetic potential. That is very important thing. The most important thing is that the horse finds this way. Er det før? Alone and under the saddle. Og den er jo helt mørk nu. Jo. Ja, og det sker. Ja. Ja. Men det er, hvis der bliver lukket op for noget, hvor der også har været lukket. Og så er det jo, så er det jo... Ej, hvor bliver han fin nu, ham der. Gud, hvor lækker at se. Og han har en skade i ryggen. Ja. Derfor er det vigtigt, at vi får metoder til at træne ham. Så vi har en chance for, at han kan forblive ridehest, ikke? Mangler et lille hjørne af et facetled. Og dyrlægen gav det ikke noget håb, men det gjorde jeg så dengang. Der var vi så, nej, nu skal vi lige prøve.